Døren her trækker til et kærligt eftersyn af en tømmer. Det der, og så mangler der de her håndtag. Og så skulle den jo lige male den gang. Det er ikke det store arbejde, og det er ikke det store penge, men det skal jo altså gøres. Der er en, der skal ligesom følge ansvar for det. Og de her ledninger, som sådan set hænger meget udsat, de hænger der. Der er de hængt i flere måneder nu. Også herovre. Jeg ved ikke, hvorfor ikke sådan noget bliver lige ordnet. Der er den der sokkel der, den skal lige rettes op. Der er en her, der ikke har fundet sig for god til at bruge det rum her, hvor der tidligere har været gårdtoilet til at smide sit gamle inventar fra WC'et og forskellige andet ud. Jeg håber, han ved, hvem det er, han får det sværnet, når tid er. Det her rum, det kunne godt stå, som han lige så være disponibel til dit og dat indtil videre. Vi har i dag den 6. marts 2015. Og det her rum nede i kælderen, som jeg tømte sidste gang, jeg var nede i marts, da der var skorskrald, jamen det blev fyldt op med affald igen, byggeaffald. Og døren her, den er ved at falde ned. Den kunne jeg sådan set også godt lige trænge til at blive repareret. Og de her tomme skraldespande, de er blevet sat ned i kælderen. Og de står lige fra døren til cykelkælderen, hvor der trods alt står to cykler. Selvom der står et skilt, at man ikke må. Men de to her, jamen enten så skulle de jo sættes ind i et af alle de tomme kælderrum, der er her. Eller også skal de smides væk. For et par år siden, så rensede jeg gangen for skidt og møg, der har ligget i 100 år, åbenbart. Men jeg tog så ikke denne her ende hernede, og der er så heller ikke sket en dyt. Der ligger stadigvæk noget, der skulle ud. Og der står et par cykler. Der er så masser af pladser nede. Her er det de mange tomme kælderrum. Og der er også to tomme kælderrum der. Det her er meget flotte murværk, hvor man har lavet hvælvinger. Det er jo en særlig kunst. Det er fantastisk flot. De burde jo simpelthen, kalken burde hakkes af, sådan som man kunne opleve det der fantastiske spil. Det er jo en slags natur og kultur, der mødes der. Her ligger altså nogle gulvfliser, originale gulvfliser, som jeg fandt sidste år, så lavede jeg dem her, hvis nogen skulle få brug for det, som er blevet brækket op et eller andet sted. Men de to der smider jeg lige ned i et af de tomme kælderrum. Så er de der, hvis man skulle få brug for dem, og det kunne man sådan set godt få brug for, så det er da fint at have dem, når vi har plads til dem. Der er et åbent kælderrum, Peter Janos, hvor der står en hel masse affald. Jamen, nu kører jeg skraldespanden hernede i det tomme kælderrum hernede. Her. Det kører jo fint her. Hvis man skal affalde ud dernede bagved, så kan man jo bruge de her skraldespanden her. Jamen, så står de her. Herinde i cykelkælderen, der står fire cykler. Og der skulle lige bores nogle øjer i, så de kunne tøjres til væggen. Men altså, kælderen er jo låst, så det gør nok ikke det store. Her ligger de der skinner til at skjule de løshængende elledninger.